Hej og velkommen tilbage til vores episode 3, hvor vi vil snakke om how to be in your soft girl era. Ja, og beauty-standarderne i dag. Ja, vi starter med soft girl era. Hvornår har I følt jer I mest i jeres soft girl era? Hvornår føler I slet ikke af jeres soft girl era? Jeg føler mig mest i min soft girl era, når jeg har tid til mig selv. Når jeg har tid til at slappe af. Om det så bare at sidde og se en serie for mig selv, uden at blive interrupted konstant af børn, eller hvor jeg bare sidder og plejer mig selv. Jeg har været i bad, barberet mig, lagt creme, og så føler jeg mig så rolig også. Og ikke bare, du ved, når jeg føler, jeg ser bedst ud, og det behøver ikke være, du ved, med makeup og alt det der, men når jeg føler mig renest og pæn. Når man har taget bad. Ja, det er der, jeg føler mig mest soft. Ja, hvornår føler du dig slet ikke? Når jeg har haft en lang dag med børn. Når jeg har hørt mamma 150 gange på 5 minutter. Og man ikke har fået søvn. Ja, og man ikke har fået... Faktisk, det er, når man ikke har fået søvn, man føler sig mindst soft. Ja. Søvn. 100% søvn. Fordi jeg kan være sammen med børnene hele dagen, men hvis jeg har sovet godt, så føler jeg mig soft og rolig. Yeah. Men når jeg ikke har sovet, så er det survival mode era. Man ser heller ikke sig selv ordentligt, når man har sovet lidt, jo. Ja. Hvornår følte du var mest i din soft, altså helt dit liv, hvornår har du været mest i din soft era? I min første graviditet, det er 100. Fordi jeg følte en ro inde i mig selv. Jeg følte, der var rigtig meget hjælp, der var rigtig meget... jeg ved ikke, der blev taget sig af mig. Du ved, jeg var meget i fokus, også fordi det var min første graviditet, og jeg følte bare, du ved, der blev taget sig sådan... Jeg havde tid til at sove, fordi jeg skulle sove jo. Fordi jeg var træt, så havde jeg ret til at sove. Jeg havde ret til at slappe af selv. På arbejde, der passede de på en og tænkte, ej, sæt dig ned og alt det der. Så der følte jeg mig mest soft og feminin. Det gjorde jeg. Hvad med dig, Zina? Hvad var det, jeg stillede dig? Hvad var det for en spørgsmål? Hvornår hun mest var i sin soft girl era. Nej, men hvad gør dig? Ja, hvornår det. føler du dig i din soft girl era, hvornår føler du dig ikke? Og så til sidst, hvornår i dit liv har du følt dig mest i din soft girl era, og hvorfor? Altså, jeg har gået i... Nej, hvad er det, jeg siger? Okay. Skal jeg tage den først? Ja, hvornår har du følt Det er lidt langt og sådan noget, men jeg har jo gået i skole mange år, og skiftet skole og så videre og så videre. Men da jeg ikke gik i skole i den periode, hvor jeg havde rigtig meget tid til mig selv, og tid til at lave vipper og negle og sidde foran spejlet og hygge mig, det var i hvert fald der, hvor jeg følte mig mest soft, fordi jeg havde tid til alle de ting, man ikke havde overskud til. Ja, hvornår følte du dig mindst i din soft girl? Da jeg var på ADHD-piller. Ja, de gjorde dig ret aktivt. Jeg var et monster. Ja, Det kan jeg godt huske. det var i hvert fald på det tidspunkt. Ja. Hvad med dig? Hvornår har Altså, og det er faktisk ikke, da jeg var gravid. Min mest soft girl er, det var helt klart, da mig og Jermaine datede. Kun fordi, at jeg levede kun for mig selv. Kun for mig selv. Og jeg var meget selvisk dengang. Jeg var sådan single, ikke engang da jeg var i et forhold, men da han datede mig. Jeg blev bare altid hentet. Jeg blev taget ud. Jeg fik spise. Jeg fik gaver. Så blev jeg sendt hjem igen, du ved. Og så hentet dagen igen efter. Jeg blev rigtig taget godt af. Jeg har brugt ikke engang en krone, okay? Jeg brugte ikke en krone. Jeg følte mig rig, fordi hver gang jeg gik ud, var det jo bare med ham. Så det var bare ham, der brugte penge på mig. Så havde jeg ikke husket, jeg tog dig ud nogle gange. Jeg tog Sina ud. Fordi jeg havde meget penge til overskud, fordi jeg ikke brugte nogen. Og så også, jeg havde ekstra penge, du ved, på at bruge på mig selv. Og jeg fik også, han fik altid lavet min negle til mig, dengang vi datede. Og så mens jeg lavede negle, så kan jeg huske, han hentede en iskaffe til mig, kage til mig. Så jeg følte mig virkelig forkælet. Og som en lille pige. Så hvordan kan jeg ikke føle mig soft, når jeg føler, en desire mig så meget? Så der følte jeg mig helt klart mest i min soft girl era. Men nu, jeg synes, at være mor og være i sin soft girl era er fucking svært. Jeg synes ikke, det hænger sammen, fordi når du er mor, så skal du give disciplin, du skal skælde ud lidt, du har søvnmangel, du har børn, der tester dig og tester dine grænser hver dag, og nogle gange kan du kontrollere dig selv, du bliver sur, du bliver i dårlig humør. Og man har ikke noget, du ved,
du har ikke den samme tid til dig selv. Du har ikke noget at tage det bad, du vil have. Du har ikke, så det først, når børnene sover, jeg lige kommer tilbage til min soft. Jeg har været aggressiv hele dagen. Og så føler jeg mig soft igen, efter jeg har været i bad, og børnene sover. Ja, og mig til mænd er ved at se en film. Så er jeg min soft girl era igen. Eller når jeg får søvn, god søvn og en god morgenrutine. Og børnene har været rolige ved mig. Så det er det, der er blevet min soft girl era nu. Faktisk, jeg har en soft girl era, når mine børn er soft. De er soft, De dage, mine børn er soft. Så har vi ikke soft overhovedet. Det er rigtigt, de dage, de er i dårlig humør, så er det en hård dag, så det er næsten umuligt at være soft. Det kan man ikke. Altså, hvis I har nogle råd derude, hvis du kan være soft, mens dine børn har en hård dag, fortæl os dine tips. Det vigtigste ved at være i sin softgirl era, det er jo en god morgenrutine. Fordi morgenen er det, der får hele dit humør til at ændre sig, hvis du har en god en. Altså bare at huske... og et godt tip er også altid at have noget lækkert, man elsker sin yndlingsdrik om morgenen. Det gør en automatisk glad. Høre lidt musik. Man glæder sig til at stå op om morgenen. Præcis. Jeg har min Red Bull, så jeg glæder mig til at stå op om morgenen. Og i bad, og gøre noget ud af sit hud, og sit hår skal... Altså, ikke så meget make-up, men mere sin... Hvis ens hår sidder godt, så fuck make-up'en. Og clean face. Præcis. Og man ser automatisk put together ud, når man har sat sit hår godt, og man dufter godt, og man føler sig ren. Også det her... Vi gør det her rigtig ofte, når vi har en hård dag, så går vi også færdig klæde. Altså, vi tager jo det værste tøj ud af klædeskabet og går ud. Og det er som om, man gør det med vilje. I stedet for, tag et flot træne, som du sagde, Zina. Tag et flot sæt, der matcher. Tag dit hår op, sleek. Men det er fordi, vi har den der tanke om, at folk skal vide, at vi faktisk har gjort os grimme med vilje. I skal ikke tænke, vi ser sådan her ud, når vi har gjort noget ud af os selv. Og når man ser træt ud, så vil man ikke have, og man har flot tøj på, så tænker de, er det sådan, de kan, er det kun sådan? Man tænker ikke engang sådan. Man tænker selv. Jeg kan huske, Beyoncé på et tidspunkt i interview sagde, de dage, jeg føler mig træt, jeg tager rigtig, du gemmer din pæn outfit. Så når jeg føler mig fresh og ser godt ud, jeg vil ikke gemme dem til de her dage, hvor jeg tænker, så begynder jeg at have det outfit. Næste gang vil jeg ikke have det på, for det minder mig om den dag, jeg havde det hårdt. Men jeg synes, det er vigtigt, hvis man hele tiden vil føle i det mindste, at man stadig er i sin soft girl, at når du kigger i spejlet, i det mindste tænker du, jeg ser, mit outfit er cute, eller det er vigtigt, at, jeg synes, ting, der er rigtig vigtige, er, sørg for, at du rydder hjemmet op, inden du står op, så din morgen ikke er hektisk. Så vil jeg sige, altid lav en vibe til dig selv, du glæder dig til, hvor du kan være i din soft girl era, om det er at lytte til musik, om det er at have pink lys, som jeg har, eller om det er at lave din negle om aftenen, når børnene ligger sig til at sove, eller om det er at se en serie, og om morgenen, så også igen, have noget at glæde dig til om morgenen, som du har lyst til at stå op til. Og... Altså, nu har jeg haft stress i lang tid, men det er en ting, jeg har, at nogle gange føler jeg, at hvis jeg ikke har nået det, jeg skal gøre, hvis jeg ikke har nået at gøre de ting, eller plejet mig selv, alt det, så er det som om, jeg ikke er fortjent til at gøre mig pæn nu. Fordi i dag har du ikke nået at gøre rent, så du skal ikke gøre noget ud af dig selv, men og hvordan kan jeg gøre mig ren i det her rod? Præcis. Jeg føler mig ikke ren, hvis jeg ikke har fået fikset alt det, jeg skal fikse endnu. Du ved, selv hvis jeg går i bad, så føler jeg, at jeg skal i bad igen efter. Det er derfor, jeg siger, at det gør det om aftenen. Det er det. Gør det om aftenen. Ja, lige meget, hvor træt man er, altid gør det om aftenen. Det er også derfor, aften, det er min tid. Og om mine børn, hvor sent de sover, hvis jeg har haft en sen lur og sover sent, om det så bliver klokken 12, så begynder jeg der. Fordi men ellers, også rydde op om aftenen. Jamen, det gør jeg også. Men det er meget, meget sjældent, jeg står op om morgenen og gør det. Helst så vil jeg gøre det om aftenen. Hvis jeg står op om morgenen og gør det, så er min dag ødelagt. Det er også det med at have en god morgen og en god start på dagen. Og hvis man er typen, der går med vipper, så sørg for at lægge nogle gode vipper, der holder ens hår om aftenen, så det er klar til den næste dag. Så selvom hvis du vågner op rigtig træt og ikke har overskud, så ved du i det mindste, at du har de flotte ting, fordi mennesker lever af dopamin. Og du ved, det der med, at når du kigger i spejlet og tænker, ser faktisk ren ud i dag. Sådan, det er i hvert fald en god start på dagen. Og negle. Altid så for dine negle ren. Og en anden ting, som
jo, der er nogen, der gør det, men det er ikke alle, det er virkelig undervurderet, ikke? Men at starte dagen med yoga, og at slutte dagen med yoga. Jeg sværger, de gange, jeg har gjort det, jeg gør det ikke så tit, for nogle gange så tænker jeg, jeg gider ikke, jeg overgår ikke, jeg er doven. Men hver gang jeg gør det, jeg har ikke fortrudt, fordi jeg føler mig soft igen. Sådan, jeg føler mig rolig. Og mine børn, når de snakker til mig efter, ja, skat, hvad er det? Du ved, jeg er helt afslappet, og det hjælper. Plus bare strække ud i kroppen, alle de spændinger forsvinder, det gør altså også en stresset. Men jeg synes faktisk, det vigtigste er, som jeg prøver også at sige til mig selv hver gang, det er aldrig at lade dig hisses op i din tone. Ja, det der. Jeg har lagt mærke til de dage, hvor jeg tænker, okay, i dag har jeg ikke tænkt mig at råbe. Ja. I dag har jeg ikke tænkt mig at hisse mig op. Og jeg bare snakker i sådan en Kim Kardashian-tone, du ved. Ja. Sådan en bare... Monoton. Den er, er det monoton, det hedder. Sådan en tone, så føler du dig også automatisk lidt mere soft. Fordi der er ikke de der, du har ikke haft de der hissige øjeblikke. Ja, men nu, det er også en test for os. Vi må indrømme at sige, at vi kommer fra et hjem, hvor vi taler og råber og afbryder hinanden, når vi snakker. Og selv i diskussioner, vi afbryder hinanden, vi lytter ikke. Sådan, vi råber bare, hvem der kan sige ting højt. Så nogle gange er det svært, når man har lidt stresset, ikke at hæve stemmen. Okay, lad os også lige snakke om det her faktisk. Kan man være i sin soft girl era med den forkerte mand? Det tror jeg er svært, men hvis man kan, hvis man vil. Det, i sidste ende, soft girl, det er ikke nogen, der skal give dig den. Du skal passe på dig selv. Altså i sidste ende, hvis du med den forkerte mand, og du lader ham påvirke dig, så kan du ikke. Men hvis du er god til ikke at lade ham påvirke dig, så kan du godt være i din soft girl era. Men igen, hvad er den forkerte mand? Kan man godt være i sin soft girl era, hvis ens mand giver en for meget ansvar? Kan man være i sin soft girl era, hvis man står med for meget ansvar? Sige, man skal stå med at betale husleje. Man skal være den, der passer børnene. Man skal være den, der laver mad. Man skal være den, der rydder op. Kan du godt gøre alle de her ting og være i din soft girl era? Men han er jo også i sin soft girl era, så... Ja, men kan man godt være i sin soft girl era, hvis ens mand er i sin soft girl era? Det kommer også an på en ting. Jeg tror også bare, det er meget, hvis man plejer sig selv stadig, så kan man godt, for jeg er sikker på, at der er nogle single mødre derude i stedet, der også er i sin soft girl era. Det tror jeg. 100. Jeg har set mange mødre. Ærligt, jeg har set single mødre. Typisk single mødre er dem, der ser bedst ud. Okay? Jeg har set rigtig mange single mødre, deres vogn er fin, deres tøj er altid pænt fra top til tå. Men igen, jeg tror, fordi de har sagt nej tak til stress. Jeg tror, at være i en soft girl era at have stress, går heller ikke hånd i hånd. Men jeg tror, det er derfor, man skal finde en plan til sig selv, der virker, om så du har en mand eller ej. Men jeg har lagt mærke til, at jeg er 100% mere i min soft era, når min mand tager stressen. Jeg har svært ved at være i min soft girl era, hvis i dag Jermaine har været næsten hele dagen i moskeen. Du ved, der er ikke noget galt i, han har været i moskeen hele dagen. Men jeg har oplevet de dage, han er i moskeen hele dagen. Nogle dage er faktisk dejlige, hvor han tager det over, for så har jeg tid til at gøre mig selv klar og i fred og ro. Men jeg synes, de dage, hvor jeg står med børnene lidt mere alene, der er jeg automatisk mindre soft girl era, end når de dage, han hjælper. Eller de dage, han har dem. Eller især, men mere end det, de dage, han lader mig sove mere end ham, at de dage, jeg er mest i min soft girl era. De dage, han er populær hos feminister og sådan nogle ting, du ved, men i sidste ende i naturen, så ligger det til, at vi kvinder skal tage os mere af børnene end mænd. Det ligger mere i vores natur. Ærligt, også i starten, barsel var mest til os kvinder, og det er i vores natur at passe børn, så hvorfor giver vi det skylden til, at vi ikke er soft? Fordi det er jo ikke mænds job som sådan, du ved, naturligt, så ligger det til, at de er forsørgerne, og vi er dem, der passer børnene. Men vi føler, at vi bliver mere soft, når de også tager sig af børnene. Ej, jeg tror også, lad mig lige tale, jeg vil også lige sige, jeg tror også, det er ikke så meget også det, men det er ikke så meget med børnene, faktisk. Jeg føler, du kan sagtens passe dine børn og være en god mor, og være i din soft era, hvis din mand fylder de andre bokse. Ja, så tror jeg, det er meget nemmere for dig bare at være mor. Du ved, hvis du det eneste, du skal tænke på, at passe dine børn, det er stadig udfordrende. Det kan ikke være udfordrende. Så når du har... Nu snakker vi lige om mig og digs erfaring. Vi har 2 børn, og vi er hjemmepassende, vores børn er hjemmepassende, og vi har begge to under 2, eller
højst 3. Ja, 4. Nå ja, men små og 1 års mellemrum mellem hinanden. Ja. Det er lidt, et barn, ærligt, hvis jeg havde et barn, jeg er 100% i min soft girl era 24/7. Ja. Men 2 børn og være i sin soft girl era, det er mere udfordrende. Altså, jeg havde mit nummer 1 barn, ikke? Jeg var i min soft girl era, jeg følte altid, jeg så godt ud. Jeg havde ikke haft brug for min mands hjælp. Nej, og jeg arbejdede også oven i det i starten. Altså i starten af... Da han blev, 6-7 måneder, så startede jeg på arbejde igen. Jeg kom stadig hjem og havde overskud til at gøre rent, til at lege med ham, til at være en kone og mor og det hele. Men jeg føler, at 2, ikke? Det er meget. Det, at have 2, det er som at have 12, føler jeg. Altså, jeg kan lige så godt have 12. Jeg ved ikke, jeg synes... man skal give opmærksomhed lige meget til begge 2, og man skal sørge for, at den ene ikke føler sig ikke set, og især fordi jeg går rigtig meget op i, at de begge 2 føler, at de får det lige. Jeg er ikke den der bare, gør hvad I vil-agtigt. Jeg går meget op i, at de, undskyld. Men det er også der, hvor jeg siger, at det er rigtigt nok, at med et barn, altså med 2, du føler dig ikke som et menneske. Ja. Fordi at hvor mange timer har vi på en dag? Ja. Det er ikke engang så mange. Du skal give den til begge dine børn. Du skal sørge for, at de kommer ud. Du skal sørge for, at de spiser. Du skal sørge for, at du spiser. Ja. Altså, du vil også lige tage et bad. Du vil også lige... Og der er ikke nok timer på en dag til at gøre alle de her ting. Så selvfølgelig, man føler sig som noget rod, når dagen er slut. Ja. Men med et barn, 100, jeg havde stadig været i min soft girl era. Ja. Ja, det følte jeg mig også i min... Så faktisk, lad mig tage det tilbage med manden. Det har ikke noget med manden at gøre. Ja. Men det kan hjælpe, når... I det mindste skal du ikke, stå med alt andet stress. De fjerner en del af stressen. Eller når du godt kan sige, jeg er helt færdig. Nu er det din tur. Tag over. Det hjælper rigtig meget. Men hvis du har en, du sidder og siger, please tag lige over, og han ikke gør det, automatisk selvfølgelig, du bliver stresset. Du kan ikke være din soft girl, hvis du føler, du skal gøre det helt selv og alene, og du ikke har en at sætte dine worries ud på. Du ikke har en at læne dig. Ja, præcis. Fordi man bliver automatisk ikke soft girl, når man har børn, fordi man skal være dominerende, og man skal være leder over for dem, så man vil have en, der kommer og leder dig, og du ved, tager det fra dig, så du også har mulighed for at være soft. Og en, der vander dig, ligesom du vander dine børn. Så når jeg lige har givet al min kærlighed til mine børn, så forventer jeg, at den kærlighed får jeg fra min mand. Du ved, han giver mig energi, jeg giver dem energi. Sådan er det min familie. Men når man ikke får energien af sin mand, hvor skal man så få den fra? Hvordan skal jeg lades op? Du ved, det har man brug for. Man har brug for sin mands støtte og sine bløde ord, og lad os lige tage i bio, lad os lige tage på hotel. Du ved, han sørger for, at du er passet på, og så sørger jeg for, at mine børn er passet på. Så er der meget større chance for, at man kan være i sin soft girl era, synes jeg. Jeg tror også, stressen, man ligger i at skulle nå at være i sin soft girl era, kan gøre, at du bliver endnu mere sådan hård. Yeah. Fordi det kan godt være, at du måske har sagt til dig selv, i aften, så vil jeg godt lige gøre det her ud af mig selv, gøre dit og det, jeg skal lige sørge for de her ting og gøre rent. Men så lige pludselig, så kan det være, at jeres børn ikke kan sove, og så bliver man sur. Så jeg tror bare... så jeg tror bare, at man skal nogle gange bare lade ting ske, og så når man finder plads, så gør det på det tidspunkt. Og så glem lidt dig selv, fordi når man vælger at få børn, så skal man jo prioritere dem frem for sig selv. Sådan er det bare. Så ja. Man må finde sin soft mommy era. Ja. Der er sgu ikke noget, der hedder soft girl mere. Men også, ved du hvad, der er sjovt? Jeg har lagt mærke til, at være mor er en kvindeting. Men jeg synes... Man føler sig mindst kvindelig. Det er der, man føler sig mindst kvindelig. Og det er der, man får faktisk low-key en manderolle. Hvordan skal jeg være en kvinde, når jeg er mor? Jeg synes, fordi at du skal give disciplin. Du skal, du ved, ret på dine børn. Altså, jeg ved ikke, jeg føler bare... Man automatisk har sådan lidt en manderolle, når man bliver mor. Ja, og vi er ikke så gode til at det gør os lidt mere aggressivt. For eksempel, jeg har bemærket, når jeg prøver at disciplinere dem, de hører på mig, de hører efter mig, men når deres far snakker og bruger den der daddy voice på dem, så jeg føler, okay, med det samme, så hører de efter, og det er ikke engang, fordi jeg kan finde på at være lidt hårdere i tonen, end han er, men når han siger noget, så er det bare som om det falder naturligt. Jeg føler, at de hører mere efter, fordi det ligger mere i dem at sige ting, og så skal det bare ske, hvor også vi er mere bløde, og de ved, okay, de kan slippe af med mange ting med hos os mødre. Det kan de. Nå, det kan de. De slipper af med mange ting, og de ved, de kender vores svagheder. Altså,
de kender til dem. Vi ved og derfor det er præcis, hvordan vi har det med dem. Ja. Jeg ved ikke, hvordan min mor hun gør det, men jeg føler, hun er definitionen af soft girl. Ja. Og det løgn. om, at selv når det er jeres børn, og I stresser over jeres børn, så når min mor er sammen med dem, lige pludselig alt er bare ordentligt og hyggeligt, og min mor stresser ikke, hun er glad hvert moment og med dem, og ved I, hvad jeg mener? Selv når du kan mærke, hun stresser. Aldrig har jeg hørt hende råbe af et barn. Aldrig har hun råbt af os, da vi var små. Det er jo derfor, jeg mener, hvis vi stopper med at... Hvis vi hele tiden snakker i den der samme tone, og vi stopper med at hisse os selv op, så kommer vi automatisk til at være mere i vores soft era. Vi skal også sige en ting. Min mors drøm har altid været børn. Hun har altid ville have børn. Altså, hun var ligeglad med ægteskab og alt det der. Hvis bare så længe hun kunne få... Min var ikke. Det var min. Altså, før jeg mødte Bright, så var jeg altid, jeg skal ikke have børn. Men da jeg så mødte den mand, jeg følte, okay, jeg vil gerne have børn med ham her. Så vil jeg gerne have børn, men det var ikke en drøm. Så for mig er det ekstremt sådan... underligt, fordi jeg vidste godt, at der ville komme alle de ting med, så for mig, Emma, selvom jeg gør det... selvstændig igennem hele dit liv. Du har hjulpet os alle sammen med mange ting, du har selv, klaret ting, så jeg tror, at der har du ikke haft tid til at tænke på... Altså, du har ikke rigtig tænkt på, at det ville være din drøm at have børn. Ja, det er måske det. Men, altså, jeg har altid elsket børn, det har jeg. Det er ikke, fordi jeg hader børn eller noget, men jeg synes, de var skønne, men jeg havde aldrig set mig selv have børn til at starte med. Men selvfølgelig nu, efter jeg har fået børn, så kan jeg ikke forestille mig, at nogen tænker, at de gider ikke have børn. Det kan jeg ikke. Jeg tror også, det har meget at gøre med generationer. Ja. Fordi min mor, hun nåede jo ikke rigtig at gå i skole. Hun fortalte mig, hun gik op til 6. klasse-agtigt. Så jeg tror ikke rigtig, altså sådan, når man har haft skole, man har haft arbejde, man har haft sådan nogle ting, så kan man godt mærke en energy shift. Men ærligt, lad os lige huske, jeg husker ikke en eneste dag, hvor min mor lærte os til at sove. Altså, jeg husker vitterligt, det var min far, der tog night shiften, eller bad. Kan du huske, det var altid ham, der lavede de der bruser til. Så min far tog altså også en stor del af jobbet. Det har han gjort. Ja, men vi skal heller ikke tage den fra vores mænd, de gør os meget. Altså, jeg sørger ikke, Bright, jeg synes, han er den bedste far. Der har bare været nogle gange, hvor de har også arbejdet, og de laver ting. De kan ikke være der 24/7. Det kan de ikke. Men jeg sidder ikke og snakker om vores... Nej, men jeg mener bare, fordi vi snakker om vores stress, så det har ikke noget med, at min mor var en soft girl era, og... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad min mors grund er, men jeg siger bare, at min far har hjulpet hende rigtig meget. Ja, det har han. Men jeg mener bare, at vi får også ret meget hjælp. For vi får jo også hjælp, men alligevel stresser vi. Ja. Vores mænd er ved os 24/7. Måske er vi ærlige, måske er vi bare... Måske er det vores generation. Måske er vi lidt for selvisk og egoistisk ærlige. Altså nu til dag, så... Altså, ikke fordi det er en trend, fordi jeg ved, folk, de har det her. De har angst, og de har nogle følelser, der gør, at de bliver stresset hurtigt og så videre. Men jeg tror bare, det er selve vores generation, der får... Ja, vi får os automatisk med ondt af os selv. Vi gerne prioritere os selv. Vi ved, altså sådan, også med skønhed før i tiden, der skulle man ikke gøre så meget. Nu skal man gøre rigtig meget. Altså før, hvilken mand ville give... Altså min far ville da ikke give en fuck, om min mor har farvet sin tær, eller sin negle, eller make-up, og så videre. Det var bare ren kærlighed. Vi kan lige så godt gå ind i den. Fordi ærligt, min mor... Hun bruger ikke 2 sekunder. Hun bruger ikke 2 sekunder på sig selv. Hun går næsten ikke engang hun ikke går i bad, men du ved... Hun tænker ikke engang på, at selv hendes bad var 5 minutter højst, max. Og hvis hun vil have lavet sin negle, så er det os, der skal lave dem til. Men ærligt, hun bruger ikke tid på sig selv. Jeg tror, det har noget med, du ved... For det første, alle mænd har access til sociale medier lige nu. Og dengang... Min mors mand og sådan noget, de havde ikke sociale medier. De ved ikke, hvordan andre kvinder ser ud. Så jeg tror derfor, vi kvinder har fået et pres. Selvom vores mænd ikke går ind og kigger på andre kvinder. Så tænker vi, hvis vi ikke gør det her, så kan de måske se en, der men fordi vi ved, hvor meget beauty-standarder er blevet, og hvordan de er blevet, at man føler, hvis jeg ikke kan blive det samme som det her, og vi forventer nærmest at være det hver dag. Vi vil være de her beauty-standarder hver dag. Ved du, hvor meget pres det er? For det er ikke umuligt. Det er ikke muligt. Det er ikke muligt, at din tær er flotte hver eneste dag. Det er ikke muligt. Det er ikke muligt. Jeg kan ikke engang snakke med. Det er ikke muligt, at dit hår sidder fint hver dag. Det
det er næsten umuligt, især når du har børn. Det er muligt, hvis du ikke har børn. Men når du ikke har børn, så er det næsten umuligt. Når du har børn. Og samtidig vil du nå de der beauty-standarder, for du tænker, hvis jeg ikke gør det, gør en anden kvinde. Ja, og man skal følge med i den nye mode, og hvad er det nye, du ved, man. Ellers så ser jeg måske old school. Men også fordi vi har, ikke kun vores mænd, men fordi vi har access til sociale medier, så kigger vi på andre kvinder og tænker, ej, for fanden mand, jeg ser helt færdig ud, lad mig lige tage noget ordentligt tøj på, lad mig lige gøre noget ud af mig selv. Vi føler os mindre værd, for vi kan se, hvor meget kvinder på sociale medier gør noget ud af sig selv. Jeg må indrømme, ikke? Jeg snakkede faktisk med min mor om det forleden, fordi hun sagde, vi snakkede om, at mænd, du ved, når de bliver ældre, så det er som om, de kun ser bedre ud, og kvinder, vi bliver mere usikre, faktisk, fordi så tænker man tilbage med, at da man var ung, ikke? Men jeg har det faktisk anderledes. Jeg er så taknemmelig for, at jeg er blevet ældre, fordi jeg føler med alderen, er jeg blevet meget mindre usikker, end da jeg var ung. Fordi da man var usikker, man så bare, der kom en ny pige, der var kendt. Ej, nu er det hende, der er smuk. Nu er det hende, der er smuk. Med alderen, ikke? Jeg kan se på en pige og tænke, hun er flot, men jeg er glad for mig selv. Altså, lige nu, at den tid, hvor efter jeg har fået børn og alt det der, nu min krop har mest ændret sig, føler jeg. Men da jeg var tynd dengang, var jeg mere usikker, end jeg er nu. Jeg er meget mindre usikker nu, fordi jeg føler, at jeg hviler mere og mere i mig selv, jo ældre jeg bliver. Og jeg er sådan, jeg sidder ikke og tænker, nej, hvad tænker folk om mig nu, eller hvis jeg ser sådan her. Jeg kan gå ud og ligne en tramp, og jeg giver ikke en fuck. Og det er det, jeg elsker at være ældre. Jeg tror, man hellere burde stress over at hvile i sig selv, end at stress over, at man ser godt ud, fordi du kan aldrig være glad for dig selv, lige meget hvor meget du gør, kan du aldrig være glad for dig selv, hvis du ikke har det godt indeni. Altså, da jeg begyndte at få det godt indeni, så er jeg glad hver dag. Jeg føler mig køn hver dag. Jeg har overskud også til at gøre andre ting, fordi jeg er glad for mig selv. Jeg bliver ikke sur over det, jeg ser og så videre, i forhold til før i tiden. Præcis. Det er virkelig, det lyder kliché, ikke? Men det er det indre, der tæller. Fordi når man er glad, så stråler det også bare ind, og folk kan se det. Det er virkelig det. Altså, jeg vil sige, jeg har ikke... Selvfølgelig alle har sin teenage år, hvor man er lidt usikker, men jeg føler ikke, jeg har været en person, der har været usikker. Jeg føler mig heller ikke usikker nu. Men jeg lyver, hvis jeg siger, at jeg ikke føler et pres for at skulle se godt ud. Det føler jeg. Jeg føler, du ved, jeg er ligeglad med folk, der ikke er Jermaine. Men når han er i samme rum som mig, så skal jeg skal se godt ud. Jeg tror aldrig, den mand har set mig se grim ud. Fordi jeg føler det pres. Jeg føler, du ved, hvis han ikke ser mig se mit bedste ud, han kommer til at se en anden kvinde ser bedre ud end mig. Selvom det er måske ikke sandheden. Men det er ikke engang sådan, de tænker. Men det er blevet min realitet, fordi at det er et pres, jeg føler fra, at jeg ved ikke, hvorfor jeg føler, jeg skal har det ikke sådan, se bedre ud. Grund til, at jeg også er begyndt at... Undskyld, men hvad hedder det... Jeg synes, når man ser de der piger på Instagram, hvor man tænker, wow, hele tiden. I virkeligheden, når du ser dem, det er også bare normale mennesker. Jeg tror, du misforstår mig nu. Fordi jeg sidder ikke og siger, jeg vil være de her piger. Jeg siger ikke, jeg vil se ud som dem. Jeg siger ikke, at jeg kan godt lide at være mig. Og jeg vil hellere være mig frem for hver anden kvinde. Men jeg siger, fordi man ser, at de hele tiden ser renlige ud og gør sig pæne. Man bliver, det handler noget om, jeg var også, du ved, jeg var også se godt ud. Jeg var også kunne lave filler hele tiden. Jeg var også have... Altså, selvfølgelig har jeg lyst til at se godt ud hele tiden, selvom det næsten er umuligt, men det har jeg. Og selvfølgelig vil jeg have, at han skal se mig se godt ud. Og i stedet for at gå ind på sociale medier, så bliver der bare bombarderet en masse kvinder på ens hoved. Du ved, jeg vil ikke have, at han skal... Har du set de der TikToks, der kigger på deres gamle dames billeder? Og så kigger han på hende nu, og hun er bare, du ved, hun var bare put together, og nu hun sidder der med en knold derhjemme. Men det siger jeg, det skal han ikke se. Han skal ikke se mig sådan der. Det skal han ikke. Jeg vil aldrig være doven med min skønhed. På nær, når han ikke er omkring. Hvis jeg er herude i Ringsted i min egen by, og jeg skal ud og lege med børnene, jeg skal være grim, når jeg leger med børnene. Jeg kan ikke sidde og være fin. For mig er det ikke dovenskab, men jeg har aldrig følt mig mere sådan... Jeg føler mig glad for, at... Altså, underligt nok, de dage, hvor jeg lige er kommet fresh ud af bad, der ikke har noget make-up på, eller et eller andet, jeg føler, at han er mere efter mig, end når jeg lige har gjort helt ud af mig selv. Så jeg føler mig behageligt tilpas, at jeg ikke behøver hele tiden. Altså, jeg sidder ikke og siger, at jeg ser helt slidt ud foran ham og alt det der, men jeg mener bare,
Jeg føler en ro i, at jeg ikke behøver hele tiden, jeg skal gøre sådan her, jeg får stress, hvis jeg hele tiden skal tænke, hvis jeg ikke lægger mine vipper i dag, eller hvis jeg ikke gør det her, så ser han mig ikke vipper, Jamen, bare det hele. men jeg skal ikke lugte foran min mand. Jeg skal være fully shaved. Du ved, hvis han lige pludselig vil noget, jeg skal være klar. Umuligt, han finder en dag, jeg har hår på min krop, eller du ved, han ser mig beskidt, eller lugte, eller mit tøj er slidt. Nej, men mit hår skal være rent. Jeg skal ikke ligne jeg skal aldrig ligne en lort. Man skal skjule sig selv. Ja, jeg skal aldrig nogensinde ligne jeg skal aldrig være utilfreds med, hvordan jeg ser ud foran ham. Det skal jeg aldrig. Og jeg skal altid føle mig ren og put together. Det skal jeg bare, for så er der noget i mig, der ikke har det godt. Og jeg har selvfølgelig er folk, der har set mig i Ringsted, ved, at jeg har slidte dage, at jeg ser færdig ud, når jeg går herude i Ringsted. Men det er, fordi jeg er alene med min mor, far, min søster og mine børn. Og det er der, jeg føler, at jeg får luft og tid til at se helt færdig ud, og have lov til at lege med børnene og se færdig ud. Men jeg ved, når jeg kommer hjem, inden han kommer hjem, så ved jeg vil godt bruge den tid, at han ser mig pæn. Fordi jeg føler, at jeg low-key mister mig selv. Hvis jeg ikke sætter tid til mig selv. Det er for ham og mig. Men selvfølgelig det er ikke for ham. I sidste ende, det er alt for mig selv. Også det der med, at jeg tænker, hvis han går ind på sociale medier, han siger, det er ikke fordi, jeg tænker, han er mig utro. Overhovedet ikke det. Men jeg tænker, jeg kan ikke lide, at han ser en anden kvinde flottere end mig. Altså, når de dage, jeg føler mig det grim. Det tror jeg ikke med kærlighed, fordi jeg vil aldrig nogensinde, og jeg sværger ikke, jeg har det sådan, og jeg tror også, en mand er sådan der. Jeg kan ikke forestille mig, at de er anderledes end også i den tankegang, men når man er forelsket i en person, ikke, uanset hvad, om de så er helt færdige, man vil ikke kunne se en person flottere end dem. Det er bare en ting, man tror selv op i sit hoved med. Jeg kan ikke forestille mig, jeg har det sådan, jeg får kvalme med at kigge på ikke hallo, low-key, nej. Ikke at have make-up på og være sig selv og sådan noget, det er jo ikke det, der man mener. Man mener jo, at hvis man føler, man lugter, og man faktisk lugter, og at man... men det er hygiejne, det er lidt en del af udseende. Altså personligt, når jeg føler, at jeg er grim, og jeg ikke har været i bad eller noget, så kan jeg ikke finde ud af at være social. Jeg kan ikke finde ud af at trives med andre. Jeg skal ikke snakke til nogen. Jeg virker som den sygeste kælling, fordi jeg bare er lukket. Jeg kan en god mor, hvis jeg ikke har taget min morgenbad eller aftensbad. Jeg er et lukket menneske, når jeg føler mig grim. Så umuligt, jeg skal se nogen. Ja. Enig. Men det er også det er for mig selv jo, selvfølgelig. Men det er de der beauty-standarder, så man sidder og sammenligner på en eller anden måde sig selv med andre, det er det. Det gør man nok på en eller anden måde, det gør man. Man tænker, man føler, det er det jeg siger, jeg føler et pres, som, du ved i sidste ende, hvis jeg ikke havde en, jeg skulle se godt ud for, ikke? Så havde jeg nok været grim 24/7, indtil jeg skulle gå på date. Altså virkelig. Så, men nej, jeg har stadig altid gået i bad. Men det der med at tage pænt tøj på, eller du ved, så på en eller anden måde er det heller ikke helt kun for mig selv. Nej. Fordi at det der med at skulle hele tiden se put together ud, det er også lidt min ego. Der er ikke andre kvinder, der skal være bedre end mig i hans øjne. Han skal ikke gå forbi en anden kvinde og tænke, altså helt seriøst, når jeg går ud med ham i København eller et eller andet. Hvorfor tror jeg skal gøre så meget ud? Hvorfor tror jeg skal gøre så meget ud af mig selv, når jeg går ud med ham i København? Det er ikke fordi jeg vil have opmærksomhed af andre mennesker, men jeg vil have, at han skal indse. De siger, at en mand ser sin kvinde gennem andre folks øjne. Så når han ser alt glor på mig, automatisk han tænker, what the fuck, du ved, han begynder ikke engang at have tid til at fokusere på noget andet end mig. Og han bliver sur, hans dag bliver nogle gange ødelagt. Men jeg giver ikke fuck. I det mindste, han går hjem og tænker, min dame er det shit. Altså, det er bare, du ved, det er noget, jeg ved ikke, det er bare noget, der ligger i mig. Jeg skal være den pæneste af dem alle. Der må ikke gå en kvinde forbi mig, hvor jeg bliver usikker. Og wallah, jeg har aldrig i mit liv gået forbi en kvinde og tænkt, hun er flottere end mig. Aldrig i mit liv. Og det skal aldrig ske. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er bygget sådan. Jeg ved ikke, om det er sundt eller ud. Jeg tror faktisk, det er mega usundt. Men aldrig må en kvinde se bedre ud end mig. Jeg kan godt synes, andre kvinder er smukke og alt det der, ikke? Men jeg har aldrig nogensinde, aldrig i mit liv,
Altså, jeg laver ikke sjov, men jeg har aldrig nogensinde kigget på en pige og tænkt, jeg vil ønske, at jeg lignede hende. Og det er ikke, fordi jeg synes, de er grimme, og det er ikke, fordi jeg synes, det kan være nogen, der er virkelig smukke, men jeg har aldrig nogensinde vil ønske, at så anderledes ud end mig, og jeg vil aldrig nogensinde bytte mit ansigt ud. Altså, og det er ikke, fordi jeg siger, at jeg er verdens smukkeste kvinde, eller et eller andet, men jeg kan godt lide, hvordan jeg ser ud. Jeg kan godt lide, hvem jeg er. Jeg gider ikke at skifte. Og den der ting, men jeg har aldrig set en og bare tænkt, hun er smuk, altså, og jeg ser sådan her ud. Selv når jeg ikke ser godt ud, andre ser godt ud, så har jeg ikke den der tanke. For jeg ved, jeg kan være, når jeg gør mig pæn. Så tænker jeg bare, jeg har bare en dårlig dag i dag. Jeg sidder ikke og tænker, hun ser sådan her ud, og jeg vil bare tænke, okay, hun er flot. Og så, men jeg skal aldrig, men det er det, jeg mener, jeg skal aldrig have en dårlig dag, når jeg er sammen med ham. Umuligt, jeg skal have en dårlig dag, når jeg er sammen med ham. Men hvordan du kan se ud. Altså, så hvis du har en dårlig dag, tror jeg ikke, han tænker over, at... fyre, de er meget i momentet. Ej, det ved jeg ikke. Jeg tror, fyre er i momentet. En fyr ser, hvad han ser. 100% siger, jeg er enig. Jeg er enig. En fyr, du kan få ham til at glemme din skønhed, hvis du ser fucked up ud hver dag. Kun en gang om ugen. En gang om ugen er ikke nok. Jeg så også en podcast forleden med, det var 2 piger, og så hendes mand var med. Og de snakkede om X. Og hans ikke var, at hvis pigen ikke havde farvet sin tær. Altså hvis de var... Fordi han har gang til at få fetish. Nej, han sagde, at det var ikke engang, fordi han havde fået fetish. Man kan bare godt lide at se, at pigen at der er orden i hende, og hun er disciplin. Fordi det viser også disciplin, når man ser, du ved, at man har fået lagt sine vipper og sine negle og så videre. Men ja, altså og så blev han så stillet det spørgsmål med, at hvis det var, hans kone ikke havde lavet sin tær, så sagde han sagde ikke, nej, jeg ville stadig godt kunne lide hendes tær. Han sagde, men hun har altid sin tær lavet. Du ved, altså sådan... Men igen, det er også noget, det er også noget, mænd har fået fra sociale medier. Fordi som du siger, min far tænker sgu ikke, om min mor har lavet hendes tær. Men automatisk, mænd har set, hvordan kvinder går ud af sig selv. Så de forventer, når mine damer også en af dem. Ja, der er på mine damer også low-key en af dem. Hvor de begynder at synge om white toes og et eller andet. Hvad ved mænd om nejlak, hvis de ikke havde set det? Du ved, men det over det hele, det er i deres ansigter, lige så meget som det er i vores. Det er lige udseende, som det trender. Fordi lige pludselig, før i tiden kunne de jo godt lide, altså før i tiden kunne de meget tynde piger, de måtte næsten ikke engang have røv. De sagde, at det skulle være sådan en her med Safi for numsen. Nej, jeg siger bare, før i tiden. Selv den der 2000'er-tiderne. Jeg ved, undskyld, men mørke og sådan, de kunne godt stadig lide. Det er rigtigt. Det var store bryster og lille røv. Det er også perkerdreng. De skulle da også sådan der, hvis lige pludselig... Pamela Anderson var beauty standards dengang. I Vesten. Og så lige pludselig, så kom J-Lo, så kom Beyoncé. Det ændrede. Så kom der kom alle mulige andre. Men jeg var... Jeg er begge to, siger jeg bare. Men det er lige meget. Nej, jeg har ikke glemt det nu. Nej, jeg siger bare, at jeg var i en curvy pige, sådan jeg havde former i den tid. Flot. Ja. Det er det, du siger. I hørte ikke færdigt, fordi trends sager og sådan noget, at fyre, de godt lide at snakke i deres sange om, hun skal se sådan her ud, hun skal have det her på i deres sange. Men hvis de ser en attraktiv pige, om hun er noget helt andet, altså lad os sige, de synger om en blondine. Ja. Det var noget flot, men på en anden måde flot. Ja, og så begynder det at være wow, og så altså hvis de ser en pige, der er totalt flot, men hun er ikke det, der er trender lige nu, så begynder de at søge det i alle andre piger, af hvad de har set. Og sådan er det, så derfor skal man ikke gå så meget op i det, bare gå op i, at du ser godt ud, og du har fået lavet din negl, dit hår sidder godt, alt det der, ikke behøver at ligne en anden, du ved. Bare gør dig pæn. Men det synes jeg ærligt, jeg synes godt nok, at beauty-standarderne er blevet rigtig, rigtig ekstreme, fordi at der er fucking AI-profiler af ikke ægte mennesker, der sponsorerer og laver som om de er ude med deres veninder, og det er vitterligt AI, det er ikke ægte mennesker. Jeg synes, den er gået langt ud der. Men lige nu, jeg synes også, der var et tidspunkt, hvor store røv, kun store bryster, kun store røv, kun dit, kun dat. Men jeg synes lige nu i den æra, vi er i nu, jeg synes, jeg ser rigtig mange kvinder, de tynde, der er plads til dem. Yeah. Der er plads til de tynde piger, der bare tager løse bukser og viser deres back dimples og en flot tan og en top. Dem synes jeg er plads til. Jeg synes også, der er plads til de her curvy kvinder, jeg ser over det hele, som faktisk er begyndt at tage... Oversize. Ja, oversize. Det er det, jeg mener. Der er begyndt at tage stramt på. Jeg kan huske, Waller, nu jeg tænker, der er faktisk rigtig mange, der har røv. Men det var fordi før i tiden, især hvide kvinder, det var jo ikke en ting, altså deres hvide fyre plejer ikke at kunne lide stor røv. Nu,
fordi det blev en trend, at lige pludselig jeg tænker, de alle begynder at tage deres toppe op fra numsen, du ved. Før i tiden, de skjulte deres former nu. Jeg tænker, hvorfor har en hver dansk pige røv? Jeg vidste sgu ikke engang, der fandtes røv i dem. Altså, jeg vidste ikke. Hvide kvinder havde numser, men fordi at det også er blevet okay, eller det blev fedt, at nu de også begynder at own det. Jeg synes, lige nu i den era, vi er i, jeg synes, alle krop low-key på mode. Og jeg synes, der er en inspiration på Instagram og TikTok til alle. Du ved, der er oversize modeller, der ser godt ud. Der er til krøllet hår, der er til mørke, der er til lyse, der er til store bryster, der er til store numser, der er til... Det eneste, jeg godt nok ikke har set, er helt flade numser. Jo, det har jeg også. Det har jeg ikke set. Men igen, det måske, de går lidt under modellerne. Ja. Altså, Kendall Jenner har jo... Men hun har også en lille bubble butt, low-key. Bella Hadid, hun har slet ikke. Ja. Men hun er virkelig beauty icon. Ja. Det viser bare, altså sådan, jeg tror bare, altså hvis det fyre, man tænker på, de bliver jo tiltrukket af sundhed, at du går op i dig selv, at du sådan, og det er lige meget, hvilken form og størrelse du er. Hvis de bare kan se, at du at du godt kan, at du er glad for dig selv, du er ren, du træner lidt, det behøver ikke at være meget, men du ved, at du tænker, at du tager tøj på, der passer til din krop. Det viser jo bare disciplin, og disciplin er attraktivt i alle køn. Ja, ærligt, det har jeg også lagt mærke til, også når du bliver gift, og du bor sammen med en. Jeg har lagt mærke til, at det vigtigste er egentlig bare, din krop er sund, du er ren, du dufter godt, du har god hygiejne, dit hår er sundt, eller du ved, godt humør, positiv. Oh my god, der er ikke noget, der tænder en mand af mere negativ. At man er positiv, at man er glad for sit liv, og det shiner igennem. Men også, du ved, når jeg mener, bor hjem. Hvem giver en fuck med dine ansigtsdetaljer? Jeg har lagt mærke til, at ansigtsdetaljer betyder ikke noget. Stor, lille numse, store bryster, små numse, betyder heller ikke noget. Det er virkelig din energi og din renlighed. Ja. De to ingen kan være irriteret på et menneske, der dufter godt og er glad. Ja, det kan man jo ikke. Ærligt. Ja. Du kan ikke lade være med at komme glad hjem, når din dame dufter dejlig shampoo og parfume, og hun er i god energi. Og det er lige meget, hvordan du low-key ser ud, men hvis du shiner, og du ved, både din tær er flotte. Nu siger jeg også tær, for det er en vigtig del. Du behøver ikke at være, der skal bare være ren. Ja, det skal bare være klippet. Det skal bare være klippet og jeg er ligeglad, hvordan jeg ser ud. Mine negle og tær er altid ordnet. Og invester i din hud. Det er vigtigt, at din hud, du ved, er ren. Jeg synes, du skal investere i din hud, hvis du går og døjer med hudproblemer. Ja, altså, vi alle tre har haft problemer med vores hud, men min mor, det var det første, altså, da jeg var teenager, 13 år, så fik jeg acne i huden. Jeg tror, det første, min mor gjorde, var at tage mig til hudlægen, få det fikset. Og man vil aldrig nogensinde kunne tænke, at du har haft acne. Altså, ingen af os, mashallah, men ingen af os behøver foundation. Altså, ingen bruger foundation. Nej, præcis. Og vi bruger concealer og alt det der, men fordi vi investerede i vores hud tidligt. Altså det, og vi begyndte ikke at eksperimentere med ting i vores hud. Vi gik direkte til lægen og fik det kigget på, fordi det eksperimentere nogle gange kan også ødelægge huden mere. Og lad være med at høre på alle de influencer. Det her, det virker, det virker ikke. Jeg har købt mange ting, som de har prøvet at sælge til mig, som ikke virker. Så jeg er blevet alle de lash serum. Og bare brugt penge. Og de sidder og får det fikset et andet sted. Altså, det... Så synes I, beauty-standarderne er for høje? Jeg synes, de er for høje, men jeg synes, den her nye tid, vi er i, du kan finde... Enhver til enhver. Ja, og alle kvinder er smukke, uanset hvad det er. De er at være smukke på deres måde. Beauty-standarder i virkeligheden er ikke høje, fordi hvis fyre får øje på en køn pige, så kigger de på hende. Men når de begynder at være for meget, altså det er ligesom fyre, der ser porno og sådan noget. Det er det, jeg siger. Jeg siger bare, at når du ser udvalget, du ser de alle forskellige, selv din hjerne kommer til at tænke, og din hjerne kommer til at tænke, hvad er flot? Ej, hende der er også flot, hende der er også flot, du glemmer, hvad du har. Så det er egentlig bare sociale medier, ikke i virkeligheden. Jeg er så enig, for når jeg går ud på gaden, de alle ser normale ud. Alle mennesker ser low-key normale ud. Også selv os, du ved. Når man fanger os på en normal dag, man ser normal ud. Men hvad der er på sociale medier, er vores bedste dage. Er dage, hvor vi ser rigtig godt, du har brugt tid på at se. God belysning, god stil. Det er ikke hver dag, folk ser sådan der ud. Og så oven i det, så er der også der er filter, der er alle de ting. Så det er rigtigt, som du siger. Går du ud på gaden,
de er ikke for høje. Alle ser almindelige ud. Går du ind i sociale medier, og sammenligner de almindelige mennesker ude på sociale medier. Jeg kan huske, The Game sagde, han snakkede til mænd. Han sagde, prøv at høre, hvis du har en god dame, og hun er smuk i dine øjne, og hun er loyal til dig. Han siger, hvis der er en mand, der har set kvinder, så er det mig. Han siger, der er ikke en eneste kvinde, jeg ikke har set, der ikke har været ude med. Han siger, tro mig, den smukkeste dame på de sociale medier er ikke pænere end din dame, du har derhjemme. Han siger, de ligner ikke engang sig selv. De ser ikke engang sådan der ud. Så nyd din dame derhjemme. Og jeg har det sådan, det er til mænd, I bliver aldrig lykkelige, hvis I sammenligner med, hvad der er på sociale medier, for så vil I altid tro, I finder bedre og bedre og bedre. Love was yours. Men selv os kvinder, low-key. Når jeg går ind på sociale medier, jeg ser en flot blondine, jeg vil være lyshåret i morgen. Jeg ser Galen lige pludselig, jeg vil gerne være sorthåret i morgen. Lige pludselig, jeg ser en flot hvid pige, jeg vil ikke tage sol mere. Lige pludselig, jeg ser en tan pige, oh my god, jeg skal nok tage sol. Man bliver forvirret, man ved ikke engang, hvad man har lyst til at ligne. Man ved ikke, hvordan man har lyst til at se ud. Som mand, du ved ikke, hvad det er din type. Kan du lide sorte piger, kan du lide lyse piger, kan du lide latinoer? Men fordi der er så mange smukke piger på sociale medier, altså selvfølgelig, du tænker, jeg ved ikke, hvad min type er mere, men i sidste ende, lad bare din type være hende, du falder for. Du ved. Også til os piger derhjemme, du behøver ikke at ligne en, bare vær dig selv og en pæn version af dig selv. Behold den hårfarve, du har. Og jeg snakker også til mig selv, for jeg skifter til. Jeg ser lige pludselig Into the Blue, jeg skal have en karamel-hårfarve. I morgen, jeg ser Pamela Anderson, Baywatch, og vil være blondine. Så det er bare virkelig om, behold den hårfarve, du har. Arbejd på din hud. Arbejde på dit hår sundt, arbejde på dit helbred, arbejde på dit mentale, arbejde på dit liv, så skal du nok være glad. Alt andet, det er bare too much. Og gå ud, i stedet for at være hjemme. Gå ud! Sluk for det sociale! Og mærk den opmærksomhed, du får ude. Ja, og du ved, kig især på hvis folk. du går forbi nogen Kig på folk omkring dig. Du kommer ikke til at tænke, fuck, jeg har det stramt herude. Nej, hvor alle ser normale ud. Men hvis du er hjemme på de diverse sociale medier, det er ikke... Du begynder at blive skaldet, sidst. Altså, du begynder at blive grim og skaldet, fordi du har farvet 100 hårfarver. Og i sidste ende, hvis man tænker sådan, ej, fyr kan godt lide brunetter nu, nej, fyr kan godt lide blondiner nu. Bare, altså sådan, det er hele tiden forskelligt, så lad være med at stresse over, ej, hvis jeg bare var blond den her dag, måske ville jeg kunne få ham, du ved. Altså, det er sådan noget, man nogle gange tænker, men bare vild i det, du har, hvis, altså, jeg har også selv været meget forvirret med hårfarver. Jeg ved aldrig, hvilken farve jeg vil have. Ja, det har jeg også. Jeg har plejet også at farve hår tit og alt det der, fordi jeg hele tiden følte, at jeg skulle lave en ændring og lave det der. Nu har jeg beholdt det mørke, for jeg ved, det er den, der er mig. Altså, men og så er det det, jeg fokuserer på, at lide mig selv, men hele tiden bare tage mig af mig selv. Ikke? Jeg kan også huske, jeg har også haft mine perioder, hvor, du ved, altså mit største mål var at have den mindste talje i Danmark. Altså det var virkelig mit mål, at have den mindste talje i Danmark. Men nu, jeg ved ikke, efter jeg har fået børn, af en eller anden grund, jeg føler, altså nu, jeg vil hellere bare, jeg vil gerne have jeg vil bare gerne, du ved, have en sund krop, have en stærk krop, fordi jeg lagde mærke til, efter jeg fik børn, hvor svag jeg egentlig er. Jeg engang kan bære mine egne børn i mere end et par minutter. Så jeg vil, nu det, jeg ønsker mest, det er at have en stærk krop og en sund krop. Og jeg kigger ikke på detaljer. Så længe jeg synes, min krop er flot. Jeg er ikke begyndt at, min talje skal være den mindste i Danmark. Min røv skal være den største i Danmark. Min bryster skal bare... Det er ikke det, jeg kigger på nu. Jeg føler, jeg er et sted i mit liv, hvor så længe jeg er glad, altså du ved... Så længe jeg føler, jeg ser godt ud, jeg kigger ikke på detaljer. Og jeg føler bare... Jeg kigger ikke på detaljer, og jeg føler bare, så længe jeg ser godt ud på min måde. Jeg behøver ikke at have den mindste talje, den største numse. Det er ikke mit mål længere. Og jeg føler også, nu der kommer også så mange andre, man kan relatere. Du ved, Kim, jeg var i min Kim Kardashian-era på et tidspunkt. Og det var alle piger. Ja, men jeg føler bare nu, jeg ved ikke, jeg føler bare, at det er lidt kommet tilbage, at du bare være flot, men du behøver ikke at have en bestemt type krop, eller en bestemt type, jeg føler bare være pæn. Du ved, hvis du forstår. Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, men vær pæn på din egen måde. Jeg føler,
Ja, også bare når man ser bort fra de der AI og sådan noget, ikke? Så har jeg faktisk, når man ser på menneskelige piger, du ved, sådan, så kan jeg godt finde influencers, hvor de bare har en top på sig, du ved, de har ikke engang lavet deres bryster, men de hænger lidt, og du ved, deres røv er ikke sådan kæmpe store, så er der lidt delle ud over bukserne, men alligevel synes jeg, de ser godt ud, du ved, hvor man er begyndt at se piger på en anden måde nu, hvor de skal have den der lille talje, de skal have den der... så for meget, faktisk, selv for os mennesker, at jeg går tilbage, jeg plejer at kigge på Kim og dem. Nu, jeg går tilbage og kigger Into the Blue, Jessica Alba. Det er hende, jeg har lyst til at vibe lige nu. Hun er bare, du ved, hun er bare tynd. Hun er ikke engang alt for tynd. Hun er almindelig tynd, men trænet. Hun har sund hud, sund krop, en lækker tan. Du ved, og ser glad ud. Præcis, jeg tror, jeg endte i sådan en depression, hvor jeg bare har lyst til at være glad. Det blev så, jeg var sådan lidt en ære, hvor jeg var sådan lidt deprimeret. Og alt det der, jeg ved ikke, jeg føler bare... Det bliver for robotagtigt. Det bliver for, det bliver for umenneskeligt, det bliver for pressende, det bliver for, du ved... Især når man begynder at se, at skønheden bliver lige pludselig til, at du ikke engang må smile rigtigt, for at du bare skal have et stone face og se godt ud. Altså det er der, hvor man føler sig lidt sådan suffocated. Fordi man begynder at se, at det her virkelig, altså jeg gider ikke engang det her. Eller jeg skal tænke, ved du hvornår jeg skal slippe på det? Jeg kan slippe på det, hvor jeg tænkte, hvis det ikke ligner, at jeg har en numse i de her bukser, så vil jeg ikke have dem på. Fuck det nu. Jeg giver ikke en fuck, hvis det ligner, at jeg har former. Om så du tror, jeg ikke har noget under de her bukser, så længe jeg synes, jeg ser godt ud, eller fordi jeg har lyst til at jeg elsker løse jeans. Og løse jeans, de tager ens numse væk. Jeg laver ikke sjov, men alle de der, smil, der har ændret sig, fordi alle vælger at lave veneers, ikke? Jeg er begyndt at elske, altså det er min personlige holdninger, men jeg elsker, når jeg ser et menneske smile med lidt skæve tænder, eller har sin helt egen smil, og ikke de der lige smil, det er ikke engang flot længere for mig. I starten, da jeg så det, så plejede jeg at sige, wow, nogle tænder, eller ej, hvor det flot og lige, og alt det der. Men nu, også bare når jeg ser de der AI-ansigter, jeg elsker, når jeg ser lidt porer på folks ansigter, jeg elsker, fordi jeg synes, det ser flottere ud. Bogstaveligt talt, jeg laver ikke sjov, jeg synes, det ser smukkere ud, når det er ægte. Altså, det gør jeg. Jeg laver ikke, det er ikke sådan noget, jeg bare siger, bare for, men jeg så bare en på tv på et tidspunkt, så tænkte jeg, hun er rigtig køn, du ved, men hun havde ikke lavet de der veneers og alt det der, som man ser normalt, men jeg synes, hun var flot. Og jeg synes, der var et eller andet smukt over naturligheden, fordi det var anderledes, og det er altid det, de prøver at gøre på mod, det der er anderledes. Det, du ikke kan opnå. Og når alle har lavet deres operationer, og de ikke kan fjerne dem igen, så kommer de tilbage til det naturlige og gør det populært. Hvad skal I så gøre nu? Men det er også, alt den der BBL-era, den blev så ekstrem, at når, hver gang, low-key, men også hver gang jeg ser en kvinde, der har den, jeg er begyndt at tænke, der er et eller andet... for det første, du var lige ved at dø for den numse, men ikke kun det. Jeg er begyndt at se en kvinde, der er usikker. Når jeg ser BBL's nu, jeg ser ikke selvsikre, sexede kvinder. Jeg ser en kvinde, der er ikke nogen, der har lyst til at gå under kniven og ved at dø for en numse. Nej, hun gør det for en mand. Og når jeg ser en kvinde, og mænd ved det også, når de ser en kvinde med en BBL-krop, automatisk de ved, hun vil have min opmærksomhed. Hun vil have min opmærksomhed. Fordi hun har ikke lavet den, fordi hun... Altså, de fleste kvinder har ikke lavet den, fordi de ønsker den. For der er ikke nogen, der har lyst til at næsten dø for en røv, som man alligevel bare skider ud af. Og det er derfor, jeg har det sådan... Selv når jeg ser de her BBL-mennesker, jeg er ikke begyndt at se selvsikre, smukke kvinder. Selvfølgelig, jeg sidder ikke og prøver at tage dem ned eller noget. Men nu, mine øjne... Før i tiden, jeg så det som sådan. Nu, mine øjne, de ser bare usikre kvinder, der ikke fandt kærligheden i sig selv. Det er det, jeg ser nu. Det er rigtigt. Altså, det er faktisk rigtigt. Vi har meget tit snakket om forskellige operationer og alt det der, men jeg synes, med alderen har man bare tænkt, nej, fordi jeg føler bare, man føler, det er ikke det værd. Ærligt, det ikke er det værd. Jeg har hørt, især efter, nu snakker jeg jo igen om, efter jeg er blevet mor og sådan noget, ikke, men jeg læste engang en artikel om en kvinde, der lavede BBL, og hun havde en 3-årig søn, og så døde hun under kniven. Du mistede, dit barn mistede sin mor for en røv. Var det virkelig det værd, at dit barn skulle være alene for den røv? Og de siger det. Altså hver gang de laver de der operationer. De siger, der... Folk tænker, at det sker ikke for mig og sådan noget, men det kan ske. Det kan ske for alle, og det sker for mange. Det er da skræmmende. Men det er bare mere... Det er ligesom... Jeg synes low-key, når du ser de der tydelige operationer, det er lidt ligesom at se en... Ej, okay, det ved jeg ikke. Faktisk det, jeg siger det ikke. Men nej, jeg synes, selv dem, der har lavet det, hvis de er glade, og de gør det for sig selv, så er det
så gør det. Det Okay. Vi dømmer ikke nogen. Nej, Nej, jeg dømmer overhovedet. Jeg har selv lavet operation, men jeg siger bare, dengang hvordan jeg så det, var helt anderledes, hvordan jeg ser det i dag. Når jeg ser det i dag, jeg ser det ikke som noget smukt. Det gør jeg ikke. Når man ser på Kim Kardashian, og det der, man tænker, ej, hun ser godt ud, og alt det der, ikke? Men hver eneste, eller hvert halve år, jeg ved ikke hvornår, men laver hun en ændring, fordi hun bliver ved, og hun er ikke tilfreds. Hun er ved 40 nu. Hun er stadig ikke tilfreds med sig selv. Det er sørgeligt. Hun er slut først, der er utilfreds. Det er sørgeligt. Ja. Og nu kommer alderen. Nu skal hun også tænke på det. Jeg vil aldrig nogensinde leve. Altså, jeg vil aldrig nogensinde være en slave for beauty-standarder. Det vil jeg ikke. Det kommer jeg ikke til. Jeg er enig. Det er. Jeg er enig. Selvom jeg stadig ikke er kommet fra det endnu, men mit mål er at en dag stå op og sige, fuck alt og alt, og fuck, hvordan udse. Jeg vil ikke stresse, om jeg ligner en 20-årig, når jeg er 60. Det gider jeg ikke. Jeg er 60, jeg skal ikke være en 20-årig. Altså, det er virkelig. Ja, well, i sidste ende, vores fokus burde bare være, jeg vil bare gerne nå til Jannah. Jeg vil bare gerne til Jannah, når jeg er død. Det er bare det, jeg gerne vil. Og være glad og nyde livet. Og når jeg er i live, så bare være der med dem, jeg elsker, og nyde min tid med dem. Ja. Okay, jeg kan høre min datter græde dernede. Tak for i dag. Jeg vi ses.